Hedder Ulrik. Og Claus skal lige låne en bagagerum. Ja, ja. Godmorgen. Hvordan har du forberedt dig og sat dig op her til morgen? Jamen, jeg har været i svedtelt og mentalt træne. Ja. Det er det. Det er det eneste, ja. Hvad består morgenmaden af? Sådan havregryn. Havregryn, ja. Med nogle rosiner. Jamen, jeg har fået det samme. Så må jeg køre, så må jeg kunne køre lige så stærkt. Det tror jeg bestemt. det er kombinationen mellem ben og hoved, og hvordan du styrer kroppen. Ja. Jeres hold har fører i øjeblikket. Ja. Og I har 28 sekunder ned til hold nummer 2. Tror du, der vil blive angrebet? Ja, initiativet er jo på hold 2. Ja. Og især hold 3, må vi sige. Så du skal faktisk bare holde hjul? Men det kan jo ske, at de vil angribe dig på skift. Jamen, lysten bliver jo stor lige pludselig, ja, så stikker man jo. Så følger jeg det. Ja. Hvordan vil du vurdere Jonas' form i øjeblikket? Jamen, han er i form. Han siger, at han kun løber lidt sådan, men han er klar. Jeg tror, han er sat i banken til i dag. Det har han. De laver noget taktisk smart i går. Jeg kan tydeligt se, hvor pressen er henne. Altså, det er jo ved stjernerytteren der. Ja. Det er jo helt klart, at double take. Det er der, vi skal have de gode historier. Yeah.